Jamen, hvad siger YouTube? Og velkommen tilbage til endnu en live-kommentary her på kanalen, hvor vi i dag spiller på den her bane. Infection hedder den ikke, det tror jeg. En fantastisk bane. Nok den mest vanvittige bane, vi nogensinde har set i Call of Duty, sådan rent designmæssigt. Wow, det var ikke godt. Ja, tak. Skal jeg se, jeg har lige lavet lidt om på den her class. Jeg tog quick draw af, og så tog jeg long barrel på i stedet for. Og jeg ved simpelthen ikke, om det var et godt valg. Wow, var det min granat? Min granat fik et kill, eller hvad? Det er sgu da meget godt. Hold da kæft, en start vi får her. Okay, der er en til deroppe. Kan jeg bare vende på ham? Ja, okay. Der kommer så en bagfra. Man skal også passe på med at blive det samme sted for lang tid ad gangen. Fordi selv lige pludselig så finder fjenderne bare ud af, hvad det er der. Hold da kæft, en lobby. Der er to, der er prestige. What the fuck? Fucking lortelobby. Men det er meget fint. Det gør det jo sikkert ikke sværere at spille. Så kan det da være, at vi kan få et godt gameplay i dag. Lad os prøve det. Man of War, den vil jeg rigtig gerne have. Jeg synes, den her bane, ikke også? Det er en af mine yndlingsbaner at spille med, når jeg bruger Man of War. Og Man of War er også en af mine yndlingsvåben. Så jeg kan rigtig godt lide at spille med Man of War på det her Infection-banen. Okay, jeg står lidt dumt her. Gør jeg ikke det? Åh. Oh. Gør jeg faktisk. Åh! Oh. Ja, det er de der. Jeg tror, den her vil være lidt bedre i close range. Selvom det er en assault rifle, den er HVK-30. Så minder den altså lidt om en submachine gun i nogle situationer. Ud med en grenade. Jeg tror, den får et kill. Ja, det gør den. Jeg kunne lige mærke det. Kender du det? Man får bare sådan en følelse af, at den her grenade, den får et kill. Jeg kan mærke det. Den er kastet helt perfekt. Ingen problemer der. Ja, tak. Ja, tak, ja, tak. Skynd dig at kalde min UAV ind, og så bare væk ud fra midten af. Det er aldrig godt at være for meget ude på midten. Nej, så dør vi så der. Nej, vi har ellers en 8-2 score. Det går ellers meget godt, og det er rigtig dårlige enemies, vi er imod. Ej, hvor er det ærgerligt, at det ikke kunne blive til mine højere streaks, som jeg har på. Jeg kunne ikke lige nå at få dem. Okay, jeg har faktisk ikke engang høje streaks på i dag, kan jeg lige se. Så er det da også bare endnu mere pinligt, hvis ikke vi får vores streaks i løbet af kampen. Men det skal vi altså. Ej! Nej. Ud! Okay, jeg har været rigtig heldig med mine grenades. De har godt nok givet mig en del kills, faktisk. Jeg tror, jeg har fået 3 grenade kills indtil videre. Det er altså alligevel lidt usædvanligt, synes jeg. At få 3 grenade kills på så kort tid her. Han havde sin annihilator, ham jeg lige dræbt. Så det er faktisk en svær gunfight at vinde. Level 18 kommer vi nu med den her HVK-30. Så meget har jeg heller ikke spillet med den igen, som I nok kan se. Ja, tak. Min UAV sørger lige for, at jeg er informeret om, hvem der kommer og hvornår de kommer. Men der kommer jeg så til at skyde, så nu ved de også, at jeg kommer. Eller at jeg er her. Kan vi få et dobbelt kill? Jeg lader min teammate tage ham der, fordi jeg er bange for, at jeg dør, hvis jeg går ud i den. Ja, okay, så kommer han så der fra siden af. Hvad kan vi gøre ved det? Jeg tror, det her det bliver en af de Team Deathmatch games, som faktisk kommer op og tager de der 10 minutter. Det er som om der, det er også fordi vi spiller på en stor bane, så tager det bare lidt længere tid at få de der 75 kills. Så jeg tror det her bliver en af de lidt længere Team Deathmatch, men sådan er det. Men grund til at jeg normalt spiller Team Deathmatch i live commentaries, er jo ellers for at få kortere games. Jeg tror der kommer en herude. Ja, min teammate døde lige. Nej. Ja tak. Jeg tror, de er inde i huset. Eller huset. Eller hvad det er herovre. Nej. Det er også det, når der kommer to fra sådan to forskellige sider, ikke? Så er det også lidt svært at vide, hvem af dem skal man egentlig gå efter, ikke også? Så jeg blev lidt forvirret der, kan man vist roligt sige. Det er lidt som om, at de har fået bedre styr på det, enemiesne nu. I starten, der gik det faktisk utrolig godt, men det er som om, at de har fået lidt bedre styr på, hvad der ligesom sker nu. Ja tak. Og han fik faktisk heller ikke min teammate. Det var ikke så godt for ham. Men fint for os. Jeg brokker mig ikke. Åh nej. Kommer flere. Okay, min teammate er nu styr på det. Jeg ved simpelthen ikke, de her enemies, de er meget, meget mærkelige og utilregnelige i deres spil. Jumpshot. Man skal ellers normalt ikke hoppe, når man skyder. Det er ikke så godt. Ens aim bliver sådan rimelig fucked up af det. Men det så ud til at gå fint lige indtil. Lige for nu. Ja, jeg har lige brugt min specialist ability her, så jeg får dobbelt point. Nej, ham der skal jeg have.
Jamen, det skal jeg have. Jeg ved ikke, hvor han er. Hvor er han henne? Hvad sker der? Hjælp. Ah! Ned og læg. Åh, skyd. Hvad sker der lige nu? Nej. Det er jo vanvittigt, det her game. Nej. Det har faktisk været et utroligt sjovt game, det her. Kommer jeg også lige level 27, prestige 3. Åh nej, det var dumt. Nu dør jeg. Ja, jeg døde der. Hvad kan jeg så få ud af den her hellstorm? Et enkelt kun. Ej, hvor er det skidt, mand. Men vi har en 24-6 score, det er fint. Hvorfor skulle jeg også bruge... Det var faktisk fejlklik, at jeg klikkede på min hellstorm. Det er så irriterende der. Og det ikke engang var bevidst. Åh nej. Burde jeg udfordre? Nu har jeg så gjort det. Der er ikke rigtig nogen vej tilbage nu. Åh, men den her fungerer faktisk utrolig godt med long barrel. Det har jeg ikke prøvet at spille med før. Det er første game, jeg bruger long barrel på den her. Men det skal man som regel bruge på alle assault rifles i Black Ops 3. Så det overrasker mig egentlig ikke, at den er god. Endnu et kill med min grenade. Hvad er det her for noget? Det er jo vanvittigt. Det er grenade madness, kan man jo næsten kalde det. Åh nej. Jeg prøver bare at komme væk nu. Formentlig kommer han, prøver han at løbe over til mig nu. Så jeg prøver at gå herop i huset og se, om jeg kan se ham hernede. Som om han er væk her. Så skal han komme op bag mig lige om lidt. Åh, det er slut af kampen. Jeg håber virkelig, du ved, den der live kommentar vi 27-6 score for. Det var faktisk et rigtig sjovt game, det her. Hvis du nød den, tusind nu at klikke like på den. Det vil betyde rigtig meget for mig. Og så ses vi forhåbentlig i min næste live kommentar. Eller i hvert fald bare en eller anden video her på kanalen. Tak for, du gad at kigge med. Hej.